Godmorgen alle. Vi er altså ikke helt på toppen i dag, men jeg vil gætte på, at den bedste kur mod tømmermænd er det her. Ved at være rigtig langt bagud igen med at uploade videoer, men den uploader hele tiden, og jeg lover, at de skal nok komme op så hurtigt som overhovedet muligt. Nu er vi ude og have lidt at spise, og så, så skal vi forhåbentlig tilbage på stranden her. Der er virkelig skønt der på Siree Beach. Virkelig en skøn og afslappende dag, vi har haft på stranden i dag. Det trænger man godt nok nogle gange til efter sådan en lang og hård periode, som vi har haft her på det sidste, hvor vi har været i gang med at tage dykkercertifikat. Planen er nok snart, at vi vil videre fra Koh Tao her. Nu har vi efterhånden været her i snart en 10 dage eller sådan noget, og det var faktisk kun meningen, at vi skulle være her, mens at vi skulle tage dykkercertifikatet. Men Koh Tao, det er altså igen overrasket os meget positivt, og det er virkelig, virkelig, virkelig et fedt sted. Det er helt i toppen blandt mine favoritøer her i Thailand. Så hvis du skal til Thailand, du må aldrig nogensinde misse at tage til Koh Tao, det er det fedeste sted overhovedet. Så planen for aftenen her, det hedder nok lidt aller det samme som det, som vi har været igennem de sidste aftener med at tage ned og se noget solnedgang og sådan noget. Jeg kunne forestille mig, at det bliver rigtig flot i dag, fordi at, der har været så godt vejr, som der har været i dag. Jeg regner med at tage min drone med, og så, så sætte den op, for I kan få nogle fede billeder af solopgangen, også over på solopgangen, sagde solopgangen, jeg mener solnedgangen selvfølgelig. På en måde, der kunne man virkelig godt bruge sindssygt lang tid her på Koh Tao. Men vi vil altså også gerne videre, fordi at vi ved, at der er så mange ting at se her i Thailand, så det ville være dumt at bruge alt for lang tid her. Vi har godt nok 2,5 måneder cirka i Thailand, men der er virkelig meget at se. Bare vent, I skal nok få det at se. Bare vent. Fik vi set solnedgangen. Det er virkelig lækkert med de her stille og rolige aftener, hvor der bare er dejligt varmt og fed solnedgang, og alt er bare så afslappet og fed stemning der, og alt er bare godt. Vi har altså lige taget en lidt meget vild beslutning. Selvom vi faktisk havde besluttet os for at vente, så har vi nu bestemt os for, lige her aftenen inden vi skal starte på det, at vi tager en advance kurset til Paddy i morgen tidlig. Det bliver lidt vildt. Det betyder så, at vi skal vælge ud fra sådan en masse forskellige adventure dives, så det. Der skal vi så vælge, hvad for nogle dyk vi skal have, og vi har 5 adventure dives, som vi skal lave i det advance kursus. Og 2 af dem, det bliver så, at vi skal prøve at dykke dybt ned. Vi skal dykke ned på 30 meters dybde, og så skal vi lave et navigation course, så er det, hvor vi skal lave noget med noget navigation. Og så skal vi så selv vælge de 3 sidste. Nogle af dem, som man blandt andet kan vælge, det er, at man kan lave vragdyk, altså komme ud og dykke på et skibsvrag. Og så kan man lave night diving, altså komme ud og dykke om natten. Og ja, der er en masse forskellige, som man kan vælge imellem, men meget mere om det i morgen, når vi har fundet ud af lidt mere omkring det. Men det bliver super sjovt. Kurset tager heldigvis kun 2 dage, så vi er hurtigt igennem det. Og det betyder nok, at efter de 2 dage, så tager vi videre fra Koh Tao, men lidt en vild beslutning lige at træffe her i sidste øjeblik, men vi sad og kom til at snakke lidt om det, og vi besluttede os for, at vi kan sgu lige så godt gøre det, mens vi er her på Koh Tao, fordi det er et af de allerbilligste steder i verden at gøre det. Så for at se med her de næste dage, det bliver rigtig sjovt.